Hej, her kommer en af mine basic videoer, hvor jeg skal vise jer, hvordan I lægger en flot blush. Jeg bruger blush hver eneste dag, og jeg bruger det, fordi at, jeg synes, man ser lidt friskere ud. Altså det der rødmen, man får af blush, det synes jeg er ret fint, og det gør også, at man ser lidt smule friskere, lidt mere, måske lidt yngre ud. Det eneste sted, jeg lægger blush, det er her på æblet af kinden, som gør også, at man løfter ansigtet en lille smule. Jeg vil vise jer, hvordan man lægger to slags blush, for det findes jo creme, og der findes pudder. Jeg skal vise først, hvordan man lægger creme. Jeg bruger den her Youngblood Luminous Creme Blush. Den har en lille smule shimmer i. Og jeg bruger min pegefinger, lange fingre. Og hvis du synes, det er svært at vide, hvorhen du skal lægge blushen, så skal du ligesom smile til dig selv i spejlet. Den her. Og lægge den der, hvor ligesom kinden popper ud. Og brug lidt, altså det er mange, der synes, at det er svært at få en creme blush jævn, for eksempel. Men man skal simpelthen bare bruge ret lidt produkt ad gangen, og så hellere bare dyppe den forsigtigt ind i huden. Man skal ikke tvære eller gøre det hurtigt eller noget. Man skal bruge en lille smule tid og lige dyppe forsigtigt med de her to fingre. Sådan. Og jeg lægger den sådan mest her lige på æblet og kinden, men tuner en lille smule op. Ikke for langt, fordi det her man naturligt ville blive rød, hvis man havde dyrket lidt sport eller været lidt varm i kinden. Så det var creme blushen. Den anden er en pudderblush. Den hedder Pink Swoon fra MAC. Og den skal jeg selvfølgelig lægge på med en pensel. Jeg gør lidt det samme. Smiler lidt, hvis jeg er lidt i tvivl, hvor den skal lægges ind. Nu er det helt samme farve på de to, men altså, der lægger man den jo bare forsigtigt på. Altså brug lidt produkt først, og så kan du hellere nemmere bygge farven op. Det er altid nemmere at gå den vej, end at ligesom komme for meget på og skulle tørre og fjerne det bagefter. Men det var blush.